God aften og velkommen til Venlivs webinar med titlen Vejen til det gode seniorliv. Mit navn er Annika Abrahamsen, og i aften kommer vi til at dykke ned i mange af de forhold, som du med fordel kan have styr på i årene omkring din pensionering. Fordi der kan være mange ting, der fylder mange spørgsmål. For eksempel, hvornår er det rigtige tidspunkt at stoppe? Skal jeg trappe gradvist ud af arbejdsmarkedet? Eller skal jeg stoppe helt fra den ene dag til den anden? Hvilke økonomiske muligheder har jeg? Og hvordan får jeg mest ud af min opsparing? Sidst men ikke mindst, hvordan får jeg et godt liv som pensionist? Til at stille fokus på den økonomiske del, har jeg fået min kollega Poul Munk i studiet. Velkommen, Poul. Tak skal du have. Du er pensionsrådgiver og har rådgivet mange danskere efterhånden omkring pensionsforhold. Og så er du jo også blevet plus 60, om jeg må sige det på den måde. Det er fair nok. Så det her, det er ikke alene teori for dig. Kan du ikke fortælle lidt om, hvad det er for nogle overvejelser, du selv har gjort dig i forhold til dit liv efter arbejde? Jo, altså allerede da jeg var 50, der havde jeg jo en eller anden idé om, at jeg nok skulle gå på pension, når jeg blev 60. Og det har været sådan, ren skab panik over at ikke nå de ting, jeg synes, jeg skulle nå i livet. Men nu bliver jeg 62 til sommer, og jeg synes stadig, det er en utrolig svær beslutning. Jeg ved jo godt langt hen ad vejen, så er mit job, det er jo min identitet, så den fylder selvfølgelig rigtig meget hos mig. Nogle gange kan man godt have det sådan, at man måske synes, at chefen er lidt anstrengende, men man skal bare ikke undervurdere det der sociale liv, man har på en arbejdsplads. Så der er ikke nogen forkromet løsning, heller ikke for mig at finde ud af, hvornår er det rigtige tidspunkt. Jeg har set rigtig mange mennesker gå på pension for tidligt, og så når hverdagen virkelig melder sig, og det regner der onsdag formiddag, hvad er det så præcis, jeg skal lave? Og jeg tror, hvis man er der, så tror jeg, det er rigtig vigtigt at kunne tage den der beslutning om, jamen, så kan det være, at jeg skal tilbage på arbejdsmarkedet igen, eller i hvert fald finde en eller anden form for indhold, så ikke bare dagene de smuldrer. Omvendt så har jeg også set nogen, der har ventet for længe, og det kan man have gjort af mange gode grunde. Man kan selvfølgelig have haft den der, hvor man har svært ved at slippe arbejdslivet. Men nogen venter også rigtig længe for ligesom at tænke, nej, jeg skal spare endnu flere penge op. Og så når man står der, jamen, så er hoften måske skrevet ud, og der man troede, man skulle dele livet med, ikke er der mere. Og så nåede man ikke de ting, man ville. Så det er en rigtig svær beslutning, det der med at finde ud af, hvornår der er det rigtige tidspunkt. En god måde at gå på pension på, som jeg også selv har overvejet langt hen ad vejen, det er det der med at gå gradvist på pension, måske starte med at holde fri hver fredag, så jeg ligesom vender mig til det der sådan pensionistliv. Det er også en god idé at have gjort så mange tanker, inden man kommer der til. Nærmest lave lidt sådan en to-do-liste. Hvad pokker er det så, jeg skal gøre den dag, jeg går på pension? Og så kan man jo grave nogle af de der gamle hobbies frem, som man ikke har fået kigget på i mange år. Men der er også lidt den der detalje omkring selve opsparing i det, fordi i mange år, så har man talt om den der tredje alder, men nu begynder vi også at tale om den fjerde alder. Det vil sige, vi lever længere og længere, og vi er aktive længere og længere, og det sætter selvfølgelig pres på den opsparing, vi skal have. Og for mig har spørgsmålet jo så meldt sig, jamen, skal jeg så spare flere penge op, eller vil jeg hellere brænde pengene af nu, hvor jeg har været 55 til jeg var 60? Fordi jeg har jo også en idé om, hvor mange år er det, jeg forventer, jeg skal være aktiv. Jeg tror lidt også langt hen ad vejen, så er det også ved at blive liggende en dark horse med det her pasning og pleje, fordi det tror jeg simpelthen, at vi kommer til at bruge nogle penge på, medmindre vi vil nøjes med det her bad hver tredje uge. Så det er altså noget, vi er nødt til at have penge til på den lange bane. Men det er rigtig svært at ramme den rigtige dato, men jeg synes jo, det vigtigste sted, det har jeg allerede sagt en gang, men det er det der med at kunne erkende, hvis man er kommet for tidligt på pension, ja, så må man altså enten tilbage på arbejdsmarkedet, eller se, hvad der ellers er muligheder for at bruge sig selv, enten frivilligt, eller virkelig til at bruge noget mere tid på de hobbies. Og børnebørn fylder jo også rigtig meget hos mange af os. Men ellers langt de fleste af os, altså vi ender jo som livsnyder for dag i dag, og egentlig bare for nyt vores pensionstilværelse, sådan lige med det samme. Men det er jo også sådan, det helst skal være. Det er nogle rigtig gode overvejelser, Poul. Tak for dem. Jeg vil rigtig gerne opfordre jer i stuerne til at være med i debatten i aften. Vi har i forbindelse med jeres tilmeldinger fået flere spørgsmål ind fra jer. Dem vil jeg gerne sige tak for. Så vil jeg også opfordre jer til at stille spørgsmål undervejs, og det kan I gøre ved at klikke på spørgsmålstegn-ikonet oppe i højre hjørne på jeres skærm. Vi har kollegaer klar ved testerne til at svare på jeres spørgsmål, og det kan være, at de stiller nogle af spørgsmålene ind i studiet her til Poul og jeg.
Så vi kommer rundt om, hele den økonomiske del. Både i forhold til pension, opsparing og hvad for nogle muligheder man har på den del. Men vi skal også tale om noget, der er mindst lige så vigtigt, nemlig den menneskelige del. Den, der handler om mening, fællesskab og livskvalitet. Derfor har vi inviteret nogle gæster i studiet, som er gået på pension, og som kan dele ud af deres erfaringer og dele deres perspektiver om, hvordan var det at stå midt i overgangen mellem arbejde og pensionisttilværelse, og hvad er det, de har gjort for at ligesom fylde hverdagen ud med mening. Og til at styre den dialog har vi inviteret journalist Ida Wohlert i studiet. Der er rigtig mange informationer, vi går igennem i aften, og det kan være, at du har behov for at se dele eller hele webinaret igennem efterfølgende. Vi sender det til dig i morgen, og så har du mulighed for at se det i 1 måned frem. Poul, jeg synes, vi skal gå i gang med den økonomiske del. Vil du ikke til en start fortælle lidt om, hvad det er for nogle pensionsformer, vi har i Danmark? Jo. Det, som vi kan se her, jamen, det er sådan, de typiske pensionsprodukter, som vi har i Danmark. Og langt de fleste af os, de har de her produkter på vores pensionsopsparing. Den første af dem, kapitalpensionen, er en pose penge, der bliver udbetalt en gang for alle, når vi går på pension. Vi skal betale en skat på 40% af pengene. Vi kan ikke indbetale til kapitalpensioner mere. Det stoppede i 2013. Men det, man nu engang har sparet op som kapitalpension, det bliver ved med at være kapitalpension. Og det gør det egentlig også, hvis vi sådan undervejs finder ud af, at nu flytter vi pengene til et andet pensionsselskab, så vil det stadig være en kapitalpension. Så selve virkemåden af produktet, det ændrer sig ikke. Som en afløser på kapitalpensionen, der har vi fået aldersopsparingen, som også er en pose penge, der bliver udbetalt på én gang. Man skal ikke betale skat af udbetalingen. Til gengæld så har man heller ikke et skattemæssigt fradrag for indbetalingen. Man kan indbetale op til 9.400 kroner om året til sin aldersopsparing. 7 år før gældende folkepensionsalder, der har man mulighed for at indbetale nogle væsentligt større beløb, hvis man synes, det giver mening at gøre det. Generelt så synes jeg, at aldersopsparing egentlig er et meget fint produkt, ikke? Altså man får denne her skattefri pose penge, og den store fordel ved aldersopsparing, det er, jamen den giver jo ikke anledning til modregning i folkepensionen. Og den skat, man skal beregne afkastet, er noget lavere i forhold til det, man måske skal betale af skat på aktieafkast. Aldersopsparing kan man egentlig også have fået på en anden måde, fordi vi fik et tilbud på et tidspunkt om at slippe med en billigere afgift af vores kapitalpension, og vi kunne spare sådan 2,7% i afgift, hvis vi ligesom valgte allerede på forhånd at få afgiftsberigtiget vores kapitalpension. Man kan sige, at riget fattes penge, så det er bare lidt en måde at få lidt penge i statskassen på. Hvis vi har gjort det, og allerede på forhånd har betalt skatten af vores kapitalpension, ja, så er den sum, der er blevet tilbage, altså automatisk blevet til en aldersopsparing. Så kapitalpension og aldersopsparing, det er de 2 produkter, vi har, når vi taler om at få udbetalt pengene på en gang. Så er der lidt klassikeren, ud over alle klassikere, det er ratepension, den har vi stort set alle sammen. Ratepensionen bliver udbetalt på en periode på mellem 10 og 30 år. Det er først den dag, man skal have udbetalt sine penge, man sådan præcis beslutter dig for, hvor mange år er det egentlig gerne, jeg vil have den fordelt over. Jo kortere udbetalingsperiode, ja, jo flere penge får jeg reelt udbetalt. Vi skal senest have udbetalt den sidste ratepension, når vi bliver 90. Det kan godt være lidt senere, alt efter hvad årgang man er født. Ratepensionen, der betaler man almindelig personindkomstskatteydelsen. Den sidste af de løbende udbetalinger, det er livrenten. Den bliver udbetalt, så længe vi lever. Så i bund og grund, ja, kan man have fået livrenten på lidt flere forskellige måder. Altså, der er et krav til, hvor meget man må indbetale til sine ratepensioner. Har man nået den grænse, ja, så bruger man automatisk de overskydende penge til en livrente. Rent skattemæssigt, så virker ratepensionen, livrenten, sådan egentlig rimelig ens. Man har fradrag for det, man indbetaler, og man skal betale almindelig personindkomstskat, når man skal udbetale pengene. Når vi har de her pensionsprodukter, så husk på, at der er jo ikke nogen udbetalingspligt for pensionsordningen, så man kan sagtens skubbe pengene foran sig, hvis man synes, det giver mening at leve af nogle andre midler først. Og det der med at leve af andre midler kan give rigtig god mening, fordi meget ofte, så er det der, hvor vi har de største opsparinger, det er på vores pensionsopsparinger. Og hvis man kan skubbe pengene foran sig, så kan man ligesom udnytte den der renteeffekt, der finder sted nogle år. Og måske kan man også skubbe det så mange år, så man måske kan få udbetalt den fulde folkepension. Så det er en rigtig fornuftig idé at kigge ind i, hvordan man egentlig skal planlægge udbetalingen af sine penge.
Så det her, det er ud af de produkter, som vi stort set har på vores pensionsordninger. Og så har vi jo stadig folkepensionen. Hvad tænker vi, hvad forventer vi af den i fremtiden? Jamen altså, folkepensionen har vi jo stadig, og det, der er lidt specielt ved folkepensionen i Danmark, det er jo sådan tæt på at være den eneste skattefinansierede pensionsordning, man har i Danmark. Vi har den alle sammen. Det, I kan se her, det er de aldre, hvornår det er, at vi bliver berettet til at få udbetalt vores folkepension. Altså det her, det er jo aldrene her til aften, ikke? Altså alt kan ske med den. Og diskussionerne bølger jo meget højt lige i øjeblikket, at hvis vi følger det forløb, man ligesom havde forestillet sig, jamen så stiger folkepensionsalderen jo til 74 år. Men det, der er begyndt, synes jeg, at blive lidt interessant, det er der nogle sådan socialdemokratiske borgmester, som nu er kommet på banen og siger, at den skal heller ikke hedde mere end 70 år. Det skal simpelthen være det, der er grænsen for folkepensionsalderen. Man har også snakket om, jamen skal det være afhængig af, hvilket job man har haft, hvornår man skal kunne få sin folkepension. Det tror jeg er en svær sti at gå ud af. Men der er ingen tvivl om, at folkepensionen, det er en varm kartoffel. Og husk nu på, at selvom der gælder den her folkepensionsalder, så er det ikke ens betydende med, at man skal vente til den alder, før man kan få udbetalt sine pensionsopsparinger. Typisk så er der nogle år, før man kan begynde at få udbetalt sine pensioner, alt efter hvornår de er oprettet. Det I kan se her, det er reelt, hvor meget vi kan få i folkepension. Hvis det er, at man bor for sig selv, jamen, så har man det grundbeløb på 86.000 kroner, og pensionstillægget det ligger på 100.000. Bor man sammen med en, jamen, så grundbeløbet er det samme, og pensionstillægget det ligger på 51.000. Så det her, det er den folkepension, som vi er berettet til, når vi bor i Danmark. Man betaler almindelig personlig indkomstskat af sin folkepension. Folkepensionen i dag er jo lavet på den måde, at man skal ikke modregne arbejdsindtægt. Og det er jo sådan rigtig, hvad skal vi sige, god kartoffel til ligesom at blive lidt længere på arbejdsmarkedet. Så man kan sagtens i dag få udbetalt sin folkepension, og så samtidig have en arbejdsindtægt. Ægtefælles arbejdsindtægt giver heller ikke anledning til modregning i folkepensionen. Så derfor kan det give rigtig, rigtig god mening at ligesom søge sin folkepension, når man er berettiget til den, selvom man stadig er på arbejdsmarkedet. Det virker sådan lidt som pensionsbranchen livrente, det der med, at det er noget, der bliver udbetalt, så længe vi lever. Og lidt som folkepensionen, synes jeg også, at det gælder om at få den udbetalt, så længe man lever. Der kan sagtens være nogle gode grunde til at udskyde sin folkepension. Det kan blandt andet være, at man synes, nej, jeg er ikke interesseret i at få udbetalt min folkepension, fordi jeg kommer egentlig til at betale topskatteydelsen. Ja, så har man muligheden for at udskyde sin folkepension. Hvis man udskyder den i 5 år, ja, så stiger udbetalingen med 5%. Er det 2 år, så er det 11%, og så videre. Så det kan sagtens give mening at udskyde den, så man mister selvfølgelig lidt ved det, men på den anden side set, så sker der også den her sådan forhøjelse undervejs. Det, der bliver modregnet i folkepensionen, jamen det kan I se her, det er, at hvis man er enlig, og man har indtægter, ikke arbejdsindtægt, når jeg taler indtægter i relation til det, der bliver modregnet i pensionstillæggen, ja, så er det pensionsordninger, der bliver udbetalt løbende. Det vil sige, det er typisk de her ratepensioner, det kan være livrente, det kan være tjenestemandspensioner, ATP vi får udbetalt, det kan også være kapitalindkomst. Sumudbetalingerne, det var de her kapitalpensioner og aldersopsparinger, de giver ikke anledning til modregning i pensionstillæggen. Er man enlig og har løbende pensioner for over 95.000, ja, så er det, man begynder at modregne i pensionstillæggen. Og når man er gift, så er det lidt afhængigt, om den ene er på arbejdsmarkedet eller ej. Men lige så snart man runder 192.000, ja, så begynder man altså at modregne pensionstillægget. Og det er jo lidt her, jamen, nu kan jeg jo så skubbe mine pensioner foran mig, hvis jeg kan leve noget andet først, for reelt at blive berettet til det fulde pensionstillæg. Og igen kan man også for eksempel med sin ratepension, jamen, jeg har måske ikke behov for at tage den over 10 år. Hvis jeg nu for eksempel tager den over 16 år, jamen, så betyder det lige pludselig, at jeg bliver berettet til det fulde pensionstillæg. Så det her, det er egentlig som folkepension ser ud i dag. Og de tal, vi kigger på, det er jo sådan 2025-tal, så de bliver selvfølgelig reguleret en gang om året. Ja, det bliver rigtig spændende at se, om der er folkepension til os, som skal på pension om plus 30 år. Ja, men eller sådan noget. ret i. Alt kan ske med den. Alt kan ske med den. Er der andre ydelser, Poul, der kan komme i spil, når man nærmer sig pensionsalderen? Ja, altså det er der. Nu har vi jo fået den her Arne-pension, eller tidlig pension, som vi alle sammen jo er berettet til at få. Arne-pensionen er ikke afhængig af, om man eventuelt har en nedsat erhvervsevne. Vi alle sammen er berettet til at få Arne-pension. Vi kan få den udbetalt 3 år før gældende folkepensionsalder.
Det eneste krav, der ligesom det er, at man skal have en vis årrække, skal man have tilknytning til arbejdsmarkedet, for at kunne få Arne-pensionen. Den årlige udbetaling er på knap 180.000 om året før skat. Det er først, når man har pensionsformue på over 2 millioner, man begynder at reducere i Arne-pensionen. Og når vi taler pensionsformue, så kigger vi ikke på, hvad er det for et produkt, man har. Så lige så snart man er over de her 2 millioner, så begynder man reelt at modregne i Arne-pensionen. Jeg hører tit nogen sige, jeg har ingen grund til, at jeg søger den her Arne-pension, fordi jeg har jo pensionsopsparing, så jeg får ikke så meget ud af det alligevel. Jamen, jeg synes jo, at det kan da godt være, at man måske kun er berettiget til at få 30 eller 40.000 om året. Men hvorfor ikke tage en ydelse, som man er berettiget til? Selvom man har pensionsopsparing, kan man jo sagtens få udbetalt sine pensioner sammen med Arne-pensionen. Så det er altså en mulighed, hvor man har mulighed for at trække sig tilbage 3 år før gældende folkepensionsalder. Det er reelt Udbetaling Danmark, der står for udbetalingen, og jeg tror reelt, man kan logge ind via Udbetaling Danmark, og så se, om man er berettiget til at få udbetalt denne Arne-pension. Man får også et skriv, når der fortæller, at det her er du reelt berettiget til at få. Så er der nogen, der stadig kan have bevaret sin efterløn. Og jeg synes jo i bund og grund, at hvis man stadig har sin efterlønsordning, jamen så hold fast i den. Hvis det er, at man ikke får benyttet sig af sin efterlønsordning, jamen så får man jo reelt en skattefri præmie, når man bliver folkepensionist. Så efterlønsordning er absolut en super god ordning. Altså der er jo ikke noget sted, man får mere for sine penge i efterlønsordning i forhold til, hvad man selv har indbetalt. Men hvis man både har en efterlønsordning, og man er berettiget til Arne-pension, så vil det for langt de fleste vedkommende bedst betale sig at få udbetalt sin efterlønsordning. Man kan ikke få udbetalt begge dele. Det er enten den ene eller den anden. Er man meget i tvivl om, hvad er egentlig bedst for mig, jamen, så er det en god idé at spørge sin A-kasse og sige, hvad er det for en, jeg skal vælge at få udbetalt af de her to her. Både efterløn og Arne-pension, der betaler man almindelig personlig indkomstskat af udbetalingen. Men husk nu på, at Arne-pension, altså det er jo en politisk ordning, og alt kan ske med den, ikke? Og det kan være, at et folketingsvalg kan betyde, at så har vi det måske ikke mere. Men lige nu er den, og jeg synes absolut, man skal benytte sig af det, hvis det er, at man er berettiget til at få Arne-pension. Så har vi også af andre pensioner, de her lidt, hvad skal vi sige, 2 klassikere, vores ATP, arbejdsmarkedstillægspension, som når man går på pension, får det udbetalt sammen med sin folkepension. Den årlige ydelse ligger cirka på de her 25.000, hvis vi sådan mere eller mindre sådan det meste af vores voksenliv har været på arbejdsmarkedet. Så er der LD, det er de indfrosne dyrtidspensioner fra 78 til 79, hvor de reelt blev indfrosset. Langt hen ad vejen, så har LD været super gode til at forrente pengene. Så hvis man har været fuld på arbejdsmarkedet der i de der sådan 2 år 78-79, så har man i dag en værdi, der ligger på de der cirka 170.000 kroner før skat. LD, denne her pose penge for LD, minder utrolig meget om, og hvad skal vi sige, pensionsbranchens kapitalpensioner. Pengene skal egentlig senest udbetales, når vi bliver 80 år. Man får trukket en skat på 40% af udbetalingen, men mindre man også på forhånd har valgt at betale skatten af den, ligesom man gjorde med kapitalpensioner. Ja, så har man egentlig bare en skattefri udbetaling, som kan blive udbetalt, når man vil. Og næsten sige, hvis man ikke sådan står lige og skal bruge pengene, jamen så lad dem blive stående, fordi de har jo langt hen ad vejen været gode til at forrente pengene. Poul, der er flere, der har spurgt ind til, hvor meget skal jeg egentlig spare op, før jeg kan gå på pension? Kan du give nogle eksempler på, hvor meget man skal have sparet op, inden at man kan tænke på at trække sig tilbage? Jamen så, vi har i Velliv, vi har sådan lidt tommelfingerregler for, hvad man sådan nogenlunde skal have sparet op, når man går på pension. Og når vi sådan taler om pensionsopsparing, ja, så er det ikke kun pensionsordninger. Det kan sagtens være friværdi i bolig, som man gerne vil bringe i spil. Det kan også være penge, man har på bunden af skattekisten, som man ligesom vælger at sige, jamen det er reelt de 3 forskellige ben, jeg har, når det er, at jeg skal sådan nogenlunde kigge på, hvor meget er det, jeg forventer, jeg reelt skal spare op. Og det, der selvfølgelig også fylder lidt ind her, det er, jamen, hvad er det for en folkepension, jeg vil være berettiget til? Bor jeg alene, så min folkepension, den automatisk bliver højere? Men her på planchen kan I se sådan lidt om de tommelfingerregler, hvor meget man egentlig skal have sparet op, når det er, at man nærmer sig pensionsalderen. Og det der med at have lidt ekstra på kistebogen, det er også det, der giver den der mulighed for, at man kan gå tidligere på pension, hvis man synes, at det giver mening at gøre det.
Og kan også kigge lidt på en anden måde. Altså her har vi et eksempel, hvor man har en løn på 500.000 om året, hvor man ligesom har fordelt sine opsparinger ud på forskellige ting. Man har noget pensionsopsparing, man kan have nogle frie midler, og så kan der være noget friværdi, noget bolig. Friværdien i bolig kan jo komme rigtig meget i spil, ved man kan lave sådan nogle nedsparingslån. Det vil sige, at man reelt kan belåne sin ejendom op til 60% af, hvad man kan sælge den for. Så det kan nogle gange være en god idé at overveje, hvad er det de midler, jeg så skal få ud? Fordi i bund og grund, så bliver min friværdi jo forrentet med kroner 0. Så det kan selvfølgelig give mening at få det her sådan lån i sin bolig, og så lade være med at afdrage på gælden, fordi man kan jo sige, jo ældre man bliver, jamen, hvor meget mening giver det så egentlig at blive ved med at binde penge i sin bolig. Der kan være mange gode grunde til at ikke at tage lån i sin friværdi, men jeg synes i hvert fald, det er en rigtig god idé at undersøge, hvilke muligheder man har, fordi vi har lidt hørt om de der historier, at når man først er blevet folkepensionister, så står nede i banken og siger, nu kunne jeg godt tænke mig sådan en nedsparingslån. Ja, så er det ikke sikkert, at man kan få det, fordi nu ens rådighedsbeløb lige pludselig bliver mindre. Så jeg synes, man skylder sig selv i hvert fald lige at undersøge, kan det give mening for mig at starte med de midler, jeg får for min bolig, og så måske skubbe min pensionsopsparing foran mig, så jeg ligesom får udnyttet den der renteeffekt, der finder sted på pensionsordningen. Og når man har undersøgt det, jamen, så er det der, man kan sige, nej, det er jeg egentlig ikke interesseret i. Jeg synes, renten er for dårlig, omkostningerne er for høje, men i hvert fald sørg for at få det undersøgt. Men vi siger sådan cirka, at man skal ligge på de der 7 gange årsløn, når man for alvor nærmer sig pensionsalderen. Og det er også det, der gør, at man har muligheden for at gå på pension nogle år før, så man ikke ligesom skal blive til den her sådan folkepensionsalder, som i værste fald måske kommer til at hedde 70 eller 74. Vi må se, hvad der sker på det område. Ja, det bliver spændende at følge. Nu har du fortalt lidt om de forskellige pensionsformer, og hvor meget man skal have sparet op. Kan du fortælle lidt om, eller give et overblik over, hvad der sådan typisk indgår i den samlede pensionsudbetaling? Altså det vi typisk har, ikke? Så når vi sådan kigger på de elementer, man ligesom bygger op, når man finder ud af, hvordan pokker er det så, jeg skal få udbetalt mine midler. Meget ofte så gør vi jo det, at vi sådan sammenligner med den løn, der stopper, når man går på pension, fordi det er sådan meget godt sammenligningsgrundlag at sige, det er jo reelt det her, som jeg har været vant til at have. Meget ofte så er det sådan, når man går på pension, jamen så kan der være nogle udgifter, der falder bort. Man skal ikke være i fagforening mere. Måske er der nogle transportudgifter. Man kan måske nøjes med én bil, og måske skal man heller ikke lægge penge til side til opsparing mere, så typisk vil ens behov være lavere. Men det vi typisk tager ind i det her, altså vi ved jo sådan i bund og grund, hvad der kommer under alle omstændigheder. Jamen, der kommer noget folkepension og noget ATP. Der kommer typisk noget livsvarig pension. Det er ikke os alle sammen, der har den, men langt de fleste har. Og så har vi vores ratepension, som vi jo kan fordele over en periode på 10-30 år. Og det er så den, vi virkelig kan finde ud af, jamen vil jeg gerne de første 10 år sige, det er her, jeg bare giver den maks gas og skal udbetale så meget så overhovedet muligt. Eller er jeg egentlig mere interesseret i at få en mere stabil indkomst, så jeg strækker min ratepension over nogle flere år. Og det der med at strække ratepension, ja, det talte vi også lidt om i forbindelse med folkepensionen. Det er måske lige det, der gør, at jeg kan blive berettiget til et pensionstillæg, hvis det er, at jeg tager min ratepension over nogle flere år. Så står vi tit tilbage med ligesom 3 sådan klumper af penge, som man kan kalde det, hvor der er noget friværdi, noget bolig. Der er de her aldersopsparinger, kapitalpensioner, som kommer på en gang, og så er der friværdien i boligen. Og når vi taler om de 3, jamen det er så det, skal jeg starte med dem, eller giver der mig en eller anden form for god økonomisk rådighed, og egentlig bare skubbe de der sådan klumper ud i tiden, og sige, jamen så kan jeg egentlig selv bruge pengene gradvist. Der er selvfølgelig også noget økonomisk frihed ved at sådan ligesom ikke starte med at bruge alle sine frimidler, men det er meget rart at have lidt på bunden af skattekisten hele tiden. Men det her, det er de elementer, som vi i bund og grund har at jonglere rundt med, og det er lidt de elementer, som vi ligesom bruger til at sige, jamen det er det, vi skal planlægge din økonomiske pensionstilværelse ud fra. Her er så et eksempel på, hvor man har valgt at sige, jamen hvis jeg nu for eksempel startede med friværdi eller frie midler først, og vi ligesom betragter det hele som sådan en stor form for formueoptimering. Ja, i det her eksempel, jamen det her ægtepar, som ligesom kiggede ind i, hvordan skulle jeg tage mine penge, ja, de oplevede en gevinst på 74.000 ved ligesom at skubbe sin ratepension foran sig, og ligesom bruge den der renteeffekt, der så kom på det. Så det her er egentlig bare et eksempel på, hvordan man kan gøre det. Jeg vil næsten altid synes, det kan godt være, at man vælger at sige, at det kan egentlig godt give mening, at jeg lever af nogle andre penge først, men man skal næsten altid i hvert fald starte med livrenten, fordi det gælder lidt om at få den udbetalt så mange gange så overhovedet muligt. Så det er lidt den her ratepension, som lidt kommer i spil. Hvornår er det, jeg skal egentlig begynde at tage den, hvis jeg synes, jeg har de her frie midler, som egentlig giver mening at starte ud med som noget af det første. Poul, der er faktisk kommet et spørgsmål til det her.
Og jeg tænker, vi kan tage det nu. Ja. Hvad sker der med min pension, hvis jeg vælger at lade mig selv pensionere? Det vil sige, at jeg opsiger mit job og bruger af opsparede midler. Indbetalinger til min pension stopper således. Altså man kan sige, at nu stopper man, og man går på pension. Det kan så godt være, at man vælger at sige, jamen jeg lader egentlig bare mine pensionsmidler blive stående, fordi der er jo ikke noget udbetalingskrav. Man kan sågar også vælge at sige, at jeg fratager egentlig mit job nu, men jeg synes egentlig gerne, at jeg vil fortsætte med at indbetale til min pensionsordning. Det kan man også. Så det er i bund og grund egentlig bare en pose penge, som venter på, at nu giver det reelt mening at få dem udbetalt. Som sagt, der er ikke den her udbetalingstvang. Du kan langt hen ad vejen tilrettelagt præcis, hvordan det giver mening at få udbetalt pengene. Poul, du holder en del rådgivningsmøder med vellivskunder og kommer igennem en masse emner. Kan du fortælle lidt om, hvad det er for nogle emner, I typisk kommer igennem på sådan et rådgivningsmøde? Ja, så det vi ofte kommer igennem, altså vi kigger jo langt hen ad vejen på, jamen hvad er det selvfølgelig for nogle typer opsparinger, man har. Kigger også en del på, jamen har man muligheden for at have en efterløn, man kan bringe i spil, og hvad med Arne-pension? Vil det reelt også være en mulighed her? Folkepension har vi jo alle sammen, så det er selvfølgelig en del af ens pensionsopsparing. Og alt efter, hvor meget man har sparet op, altså har man måske ikke nået at spare så meget pensionsopsparing op, jamen så fylder folkepensionen jo selvfølgelig en del. Og når jeg så generelt kigger på, jamen når vi taler om pensionsformue, jamen så er det som sagt, det er, hvad man har af friværdi, det er, hvad man har af frimidler. Og måske ved man også, at man skal arve nogle penge, som man egentlig på forhånd beslutter sig for at sige, dem vil jeg egentlig gerne øremærke til pension. Ja, så det er også en del af de samlede penge. Man snakker selvfølgelig også om en del modregningsregler, og det er jo lidt det der med, som vi har været lidt inde på. Jamen er der noget, jeg skal være opmærksom på? Er der noget med fordel, jeg kan vente med at tage, blandt andet for at blive berettiget til den fulde folkepension? Friværdi i bolig har vi været lidt inde på. Jeg synes, det er vigtigt, at man i hvert fald kigger ind i det, og det er også det der med, jamen, hvis man først er inde på boligmarkedet, jamen, så giver det den der solide opsparing. Jamen, hvis jeg nu ikke er inde på boligmarkedet, hvad gør jeg så? Jamen, så kan det være, at man langt tidligere skal begynde at spare noget ekstra op, så man ligesom har penge til den alder, man synes, man gerne vil gå på pension. Vi taler også meget om arv og gaver, fordi der er jo nogen, som beslutter sig for, at jeg kunne egentlig godt tænke mig at give mine børn noget forskud på arv, så de ikke ligesom skal betale den store arveafgift af det hele. Og det kan man sagtens regne med i, hvor man vælger at sige, vi vil egentlig gerne give vores 2 børn det her beløb hver evig eneste år op til den maksgrænse, vi kan. Og det skal vi så tage højde for, når vi laver den her sådan pensionsplanlægning. Så er der også noget, som jeg synes er rigtig vigtigt, det er omkring investering af pensionsordningen. Man kan sagtens have en investeringsform frem til, man går på pension, og den kan man have ændret på undervejs. Men investering af sine pensionsmidler, dem har man jo stadig, mens pengene de står og bliver udbetalt. Og hvis man har en udbetalingsperiode på måske 10, 20, 30 år, så synes jeg, det er vigtigt, at man igen kigger ind i, jamen den investeringsform, jeg har nu, hvor jeg er nået frem til min folkepensionsalder eller min pensionsalder, er det stadig den rigtige for mig? Personligt er jeg ikke selv interesseret i at have vanvittigt mange aktier, når jeg går på pension, fordi det får bare indflydelse på udbetalingen år efter år. Ikke? Man gør jo egentlig kontoen op, og så udbetaler man efter den, og når så er gået et år, så gør man kontoen op igen. Og hvis man oplever et stort dyk på aktiemarkedet, jamen, så vil man mærke det på udbetalingen med det samme. Og uanset hvilken investeringsform du har på din pensionsordning, balancen mellem aktier og obligationer, du kan altid ændre på det undervejs, så det kan du også gøre i udbetalingsperioden. Så det er vigtigt at have gjort sig nogle tanker omkring investering, og langt hen ad vejen, så handler investeringen selvfølgelig om noget risikovillighed, og siger, hvad er det for en risiko, jeg i bund og grund betaler. Der er selvfølgelig også en masse skat forbundet med det her at gå på pension. Hvordan beskattes tingene? Jeg synes sådan, skattereglerne i Danmark er sådan rimelig med til at have med at gøre, ikke? Men så det er i hvert fald også en stor del af det, hvor man selvfølgelig kigger på de skattemæssige konsekvenser. Så det her, det er mange af de emner, når vi kigger sådan på den økonomiske del, som vi forventer, det er, at vi går på pension. Poul, der er kommet et spørgsmål i forhold til, hvis man er enlig, er forholdene så anderledes? Jamen, det kan det jo være, ikke? Altså, fordi hvis man har boet sammen, for eksempel i mange år, og ligesom baseret på, jamen vi er 2, der sparer sammen til vores pensionsalder, og så man oplever at blive skilt undervejs, jamen, så kan der jo lige pludselig komme den her skævvridning der, fordi i dag så er det jo sådan, at pensionsopsparinger, dem skal man jo ikke dele automatisk, man skal reelt have aftalt på forhånd, jamen vi går ind og deler det der pensionsopsparing, der er. Og det, jeg synes, det er et rigtig vigtigt emne, man får kigget på det her, fordi langt hen ad vejen, så er det måske manden, som har haft det job det meste af tiden, hvor mor har gået hjem og passet børn, og måske også taget orlov, så i de perioder
er der ikke blevet indbetalt til pensionsordningen. Og måske er det manden, som har betalt topskat, hvorfor det sådan rent skattemæssigt godt kan give mening at indbetale penge på mandens pensionsordning for at udnytte det her fradrag. Men man kan jo sige, at ens kone, som har gået hjemme, har jo langt hen ad vejen bidraget til pensionsordningen ved at måske bruge sine penge på hverdagsting. Så det er rigtig vigtigt, at man får en snak om det her. Og hvis der man siger, at det giver mening for os at ligesom fordele de her pensionsordninger, hvis vi går fra hinanden, ja, så skal man lave en ægtepagt, hvor man reelt skriver præcis, hvad er det, vi har aftalt omkring skilsmisse. Og der indgår de her pensionsopsparinger også. Og der kan være mange gode grunde for at gøre det ene frem for det andet. Jeg synes bare, det er en sund snak at have, som man ligesom bliver bare stillet nogenlunde lige, når man går på pension. Men ellers så kan der være forhold, som gør, at når vi kigger på tingene, ja, langt hen ad vejen, så er det de samme ting, som vi kommer igennem, når det er vi egentlig. Men måske kan man opleve, at der er lidt mere pres på min pensionsopsparing, når jeg er enlig, fordi der reelt kun er mig til at betale udgifterne. Så er det det her med at trappe gradvist ud af arbejdsmarkedet. Kan du fortælle lidt om, hvad skal man regne med der? Altså... Ja, altså det synes jeg jo selv er en fantastisk god måde at gå på pension på. Det her med at sige, godt, jamen nu, i stedet for at arbejde 5 dage om ugen, så går jeg ned til 4 dage. Selvfølgelig er det vigtigt, at ens arbejdsmængde ligesom følger med, for det er der ikke noget, at vi skal lave det samme arbejde på 4 dage i stedet for 5. Men vi har faktisk regnet lidt på, hvad det i bund og grund koster at gå ned i tid. Og her kan I reelt se, hvad nettonedgangen den er om måneden, hvis man vælger at gå ned en dag om ugen. Og så kan man sige, jamen hvis jeg for eksempel tjener 500.000 om året, så synes jeg ikke, at jeg har en økonomi, hvor jeg kan undvære de her sådan 4.800 kroner om måneden. Jamen så har man jo reelt mulighed for allerede at påbegynde udbetaling af sin pensionsordning, samtidig med, at man er gået ned i tid. Og det kan være en god idé at ligesom skabe den der balance, så jeg reelt økonomisk kommer til at mærke noget til, at jeg er gået på pension. Men jeg synes, det er en god investering, det der med ligesom at vende sig til det her sådan, pensionsliv, som man ligesom kan sige, okay, er jeg god nok til at gå på pension, eller skal jeg vente med at gå på pension? Altså, nu er det her jo bare baseret på, at man går ned til 4 dage. Man kan jo også gå ned på 3 dage. Men det skal selvfølgelig bare passe ind i ens arbejdsliv, at det reelt hænger sammen. Ja, det skal det selvfølgelig. Vi har ikke talt så meget om forsikringsdækninger, men der er kommet et spørgsmål her, der spørger, kan jeg videreføre mine forsikringsdækninger, når jeg går på pension? Jamen altså, det kan man godt. Altså, man kan sagtens videreføre sine forsikringsdækninger. Man skal bare være opmærksom på, at prisen altså for forsikringsdækningerne bliver noget højere. Man kan sige, jamen jeg vil egentlig gerne have min forsikringsdækning ved død, ja. Men man skal huske på, at pensionsopsparing jo egentlig også kommer til at fungere som en forsikringsdækning ved død. Hvis man ikke selv når at få glæde af sin pensionsopsparing, ja, så bliver pengene udbetalt til de efterladte. Man kan videreføre sin forsikringsdækninger. Invalidepension kan man reelt kun videreføre frem til folkepensionsalderen. Man skal bare være opmærksom på, at prisen den altså bliver noget højere, men muligheden den er der i hvert fald. Jeg tror, vi lige kan nå et enkelt spørgsmål mere, Poul. Det lyder således, hvorfor er der så stor forskel på størrelsen på den ATP-opsparing, som man kan få udbetalt? Jamen altså, det er et meget godt spørgsmål, fordi at der er mange, som har en tro på, at ATP'en det er den samme for os alle sammen. Nej, ATP er en lille pensionsordning, hvor der bliver indbetalt til en ATP-opsparing, baseret på den løn, vi har, og baseret på, hvor mange år, som vi har været på arbejdsmarkedet. Så derfor kan det være meget forskelligt, hvad vi har i ATP. Så lønnen er afgørende, og hvor mange år vi reelt har haft på arbejdsmarkedet. Men en god livsvarig udbetaling, der kommer sammen med folkepensionen. Tusind tak for gennemgangen, Poul. Jeg synes, vi har været godt rundt om den økonomiske del, og tak til jer alle sammen for de spørgsmål, som I har sendt ind. Hvis I ikke har fået svar på dem her i studiet, så sidder der gode kollegaer og klar ved tasterne til at svare jeres spørgsmål. Vi skal nu til den anden del af livet som senior, nemlig den menneskelige del, som også er vigtig. Den handler nemlig om identitet, fællesskab og mening. Og som en lille intro til den del, så har vi optaget en film, som vi skal se nu. Den handler om Det Kærlige Måltid, som er en non-profit organisation, som hver uge laver over 1100 måltider til sygdomsramte familier. Her laver frivillige seniorer en verden til forskel hver uge. Vi møder blandt andet Peter og Anne, som fortæller om, hvordan de har fundet ny mening og fået nyt fællesskab i hverdagen.
Filmen varer cirka 4 minutter. God fornøjelse. Det Kærlige Måltid er en non-profit organisation, hvor frivillige laver måltider til sygdomsramte familier. Vi er rigtig, rigtig glade for, at vi også har seniorer med i vores projekt som frivillige. Mama's cooking in the kitchen, and our stomachs have eyes. We take a seat at the table, as the sun splits through the open blinds. Jeg valgte at blive frivillig i Det Kærlige Måltid, fordi jeg selv har stået og haft sygt barn og oplevet, hvad det vil sige at skulle finde det her overskud til at lave mad til en familie hver dag, samtidig med, at man pendler mellem sygehus og behandlinger og uforudsigeligheden i en sygdom. Så derfor giver det så meget mening, det her. Det bedste folk kunne have gjort for mig dengang, det var at tilbyde at lave mad for mig. Min overgang til pension har været forholdsvis nem, men jeg opdagede dog hurtigt, at jeg havde alt for meget tid og var nødt til at finde på noget andet og give mig til for at få noget indhold i livet. Det blev så Det Kærlige Måltid, som jeg startede ved. Seniorerne de har et helt unikt fællesskab sammen, og de bidrager også på hver deres måde med deres forskellige kompetencer, og de gør også, at de unge lærer en masse ting. Fællesskabet blandt frivillige er godt. Det er dejligt at komme herned. De fleste kommer mindst en halv time før vi skal ud og køre, og så snakker vi og får kaffe og brød og har det hyggeligt. Fællesskabet er virkelig godt og varmt og inkluderende. Altså, der er plads til alle, og man er bare lynhurtigt en del af fællesskabet, og det betyder ikke så meget, hvad man kommer med eller hvad man kommer fra. Det er mere det her, at vi er alle sammen vigtige, og der er plads til os alle sammen. Og vi har alle sammen den her ejerskabsfølelse. Det er vores projekt, og vi vil det virkelig. Seniorerne i Det Kærlige Måltid, de har flere opgaver. De kommer ind lidt før de unge kommer i køkkenet og gør alle grøntsagerne klar. Og vi vil faktisk slet ikke kunne lave alle de måltider, som vi laver hver eneste uge, uden at vi havde seniorerne med. Desuden så er der også seniorer, der kommer og lægger deres biler tid til om onsdagen, hvor de henter måltiderne og kører ud til vores modtagere. Det, der har givet mig at være frivillig, det er, at jeg får nogle dejlige stunder, når jeg tager ud med mad til folk. Jeg kan se, at de bliver glade for at få maden, og de snakker om det og glæder sig til, vi kommer igen. Det er skønt at kunne se, at man hjælper andre mennesker. Det, der gør mig glad ved at være frivillig, det er at dels at være en del af et rigtig godt fællesskab, og så at lave noget, der betyder noget for andre mennesker og gøre en forskel. Ja, hvis jeg skal give et godt råd til folk, der er på vej på pension, så er det at finde på noget at lave. Kig på internettet eller søg i et lokalt område og find et eller andet. Fordi den tid, man får, når man holder med at arbejde, den er lang. Et kort råd til dig, der går på pension, det er at finde noget, hvor du egentlig bliver ved med at bidrage, hvor du bliver ved med at være en vigtig del af noget. For det betyder bare meget. Sikke en dejlig film, og i øvrigt også en påmindelse om, hvor meget det kan give, det der med at række ud og være noget for andre, hjælpe andre. Og seniorlivet, det behøver på ingen måde at blive kedeligt. Det kan faktisk blive begyndelsen på noget helt nyt. Jeg hedder Ida Wohlert, og jeg har glædet mig rigtig meget sammen med en håndfuld gæster til at tage jer igennem den sidste del af aftenen her, hvor vi altså stiller skarpt på hele forberedelsesdelen, også den mentale, til det næste kapitel, nemlig pensionen. Annemette og Lars Niemann, velkommen til jer begge to. I har begge sagt farvel til arbejdslivet. Nyder I dagene som pensionister? Big time. Det må man sige. Ja, det gør det. Det er skønt. Det er skønt. Ja. Det må være noget helt andet i forhold til, hvad I har lavet før.
Det er jo en helt ny verden, og det er frihed. Ja. Bare det at kunne bestemme over sin egen tid, det er enormt dejligt. Poul Munk, du har været så sød at blive hængende lidt endnu. Ja. Du er godt varmet op Ja, nu. tak. Ja, tak. Der er varmt. Der er varmt derinde. Ja. Du har jo rådgivet, som vi også hørte tidligere, tusindvis af danskere lige præcis i den her periode, altså i fasen op til at gå på pension. Det var dig, Lars, der var den første til at gå på pension af jer to. Ja. Hvor hurtigt træffede du egentlig den beslutning? Jamen egentlig havde jeg regnet med at skulle vente i hvert fald et år til, så jeg kunne få mit 50-års jubilæum med. Det var ligesom planen, men jeg kunne bare mærke, at det var nu. Jeg havde simpelthen ikke kræfterne længere. Og så har jeg jo muligheden for at gå der, når jeg er 66, så det valgte jeg at gøre. Du har arbejdet i mange, mange år, som du selv siger, næsten 50 år 49. i bankverdenen. Ja. 49 år, Ja. ja. Hvad var det? Altså, du har jo haft masser, går jeg ud fra, af korte, hurtige deadlines, og har sikkert også haft masser af kunder. Ja, Sad du som over rådgiver? 1000 kunder. Ja, jeg Over sad som 1000. rådgiver i en bank. Ikke? Hold da op, ja. Så, Og kan du komme det lidt nærmere, hvad det var, der ligesom fik dig til at kaste håndklædet og sige, nu er det nu? jeg kunne bare mærke det på mig selv. Man bliver jo heller ikke yngre, så på et tidspunkt kunne jeg bare mærke, at de her deadlines og så videre sov dårligt om natten og så videre. Ja. Og så gjorde jeg op med mig selv, det er simpelthen ikke det værd. Hvis jeg skulle overleve og have noget ud af min pension, og det vil jeg rigtig gerne, det vil vi alle sammen, så var det nu. Og hvordan var det for dig at sige farvel til hele, nu har jeg lyst til at sige hele ræset, men det er det jo også det at arbejde et travlt sted. Altså, der er gang i hjulene. Hvordan var det? Det er ligesom at starte fra dag 1 nærmest. Tavlen var visket ren. Skal man huske på, at jeg havde over 1000 kunder, og jeg havde rigtig mange kolleger også. Så fra den ene dag til den anden, der var hele tavlen visket ren. Så startede man på en frisk. Sådan følte jeg det også, heldigvis. Anne-Mette, du har også haft masser af kundekontakt. Du har arbejdet i apotekerverdenen i masser af år, og har haft den der helt nære kundekontakt. Ja. Var det ikke svært at skulle sige farvel til det? Jo, det var svært, og der gik også et godt stykke tid, inden jeg sådan har kunne slippe det fuldstændig, men jeg savner nok mere kollegaerne, men jeg havde da også nogle kunder, jeg savnede. Men det var rart alligevel. Det var godt at komme hjem. Og var I enige om, at I skulle gå så tæt på hinanden som muligt? Nu er der lidt aldersforskel mellem jer, men det er jo ellers noget af det, som kan være en twist hos mange, ved jeg. Ja. Jamen, jeg tror, vi havde snakket om, at vi ville gerne gå så tæt som muligt på hinanden, og nu kom der så til at gå lige knap 2 år imellem fra Lars stoppede, og inden jeg kom hjem. Men vi ser det jo som en fordel, fordi Lars har fundet et ståsted derhjemme, og fundet sin egen ben at stå på, inden jeg så kom hjem, og så begyndte at husere rundt også derhjemme. Begyndte at bestemme. Ja, præcis. Jeg tror faktisk, hvis vi var gået nogenlunde samtidig, så var det Mettes rytme, vi ligesom var faldet ind i helt automatisk. Ja. Sådan er det jo. Ja, sådan er det. Her fik jeg så lige et ben til jorden, og det var rigtig godt. Poul, hvilke spørgsmål er det typisk, nu var du inde på det lidt tidligere, hvor du fortalte om de økonomiske spørgsmål, folk typisk har. Men hvad når det kommer til sådan de mere følelsesbetonede, og hvad spørger folk om? Jamen altså, jeg kan jo ikke lade være med at spørge, jamen, hvad skal I så lave? Og nogle gange så er det flest mænd, som bliver stille, og ikke har gjort sig de der forberedelser. Hvad er det nu, jeg skal få de der 8 timer til at gå med, som jeg får ekstra foræret hver evig eneste dag. Og så er der dem, som er super afklaret med, at jeg har lavet lidt den der to-do-liste. Det er det her, der skal ske, når jeg går på pension. Men generelt så oplever jeg, at mænd er dem, som kan være lidt mere skræmte ved det der med at gå på pension. Og det er også, som du er inde på, Lars, med den der identitet, man har været i bankverdenen i mange år, ligesom jeg har været i pensionsverdenen i mange år. Jeg ved jo også godt, at når jeg går ud af døren, og jeg først står ude på parkeringspladsen, jamen, så er jeg jo glemt. Altså, så er der ikke nogen, der ringer mere. Ikke? Men det er meget den der med at få den der sådan, tid, som kan være svær, er jeg nu sikker på at kan udfylde den. Ikke? Og det er det, jeg synes, jamen, så er det rigtig vigtigt, at man så er i stand til at sige, jamen, jeg duede ikke til det her, jamen, så må jeg jo tilbage på arbejdsmarkedet eller frivilligt arbejde. Ikke? Er der mange, der gør det, altså vender tilbage på arbejdsmarkedet? Ja, det tror jeg faktisk, der er. Altså, jeg tror faktisk, der er en hel del. Altså, min gamle mor vendte jo ret hurtigt tilbage og fandt ud af, at det duede hun ikke til. Så måtte hun tilbage på arbejdsmarkedet. Og når jeg ser den film, vi har set med Det Kærlige Måltid, synes jeg er en fantastisk historie på, at der er masser af muligheder at tage fat i et eller andet. Og bare man skæver til den lokale afdeling af ældresagen, altså jeg er vildt imponeret over, hvad det er for et tilbud, de har hver evig eneste dag. Det kræver bare, at man selv er aktivt. Jeg tror ikke, man skal forvente,
at der kommer til nogen en i armen. Ikke? Fordi jeg tror, tiden kan smuldre lidt. Det der med, om i morgen, jeg venter til i morgen. Og så lige pludselig, så er man fanget lidt i det. Jeg ved faktisk, at du anbefaler folk faktisk at lave et schema. Ja, det har jeg jo, det gjorde jeg allerede, jeg var 50. Jeg ved godt, det lyder lidt banalt, men det var der, men hvad er det, jeg egentlig gerne vil opleve? Ikke? Så jeg var også selv, når jeg går på pension, jeg vil simpelthen lave mig det der schema for, hvad er det, jeg skal lave i dag? Så jeg er sikker på, at jeg har de der sådan dage fyldt ud, ikke? For ikke at opleve, at min tid den smuldrer væk. Jeg tror på, at det nok skal lykkes, men jeg er lidt skræmt over det alligevel. Ikke? At nu har jeg snakket meget om, der måske giver et udtryk for, om det kan være nemt nok. Nej, jeg ved godt, det ikke er nemt. Ikke? Så jeg tror, at det der dagskema kan hjælpe rigtig mange til ligesom at være sikker på, at man får fyldt den der tid, man nu har i overskud. Annemette, var du fuldstændig rolig på Lars' vegne, da han gik fra først? Ikke helt, fordi jeg havde været sådan lidt bekymret med det sociale for Lars' vedkommende, om han fik buret sig for meget inden derhjemme og sådan nogle ting. Så det var jeg sådan lidt bekymret for også. Få dig en hobby eller gør noget. Ikke? Altså Lars han er rigtig aktiv sådan med sin krop, men et eller andet, du kan jo ikke løbe eller cykle hele dagen. Så på det sæt, der var jeg faktisk... Så begynder man at spørge, hvad er det, du løber fra? Ja. Så jeg var faktisk, der var jeg lidt bekymret, ja. Men det fik du ret hurtigt gjort til skamme, fordi du faktisk begyndte, fortalte mig, at udvikle din kreativitet. Altså, du havde lige pludselig en kreativ side. Jeg ved ikke lige, hvor den kom fra, men det kom meget bag på mig. Jeg er ret kreativ, viser det sig. Og jeg begyndte at lave blandt andet collager. Det er sådan noget, der har fascineret mig gennem tiden, men jeg har selvfølgelig ikke gjort noget ved det. Det kommer jeg også til nu. Fordi lige pludselig er der, som Poul siger, nogle timer her, du ikke har planlagt eller noget. Og jeg tror, man kan godt sætte det ind i et schema, men man skal også lade det komme til en på en eller anden måde. Du skal lige mærke på din egen krop, hvad er det egentlig, du vil, og så ikke være bange for det. Hvad gjorde du? Kan du huske første dag? Ja, det kan jeg godt huske. Jeg gik ind i en hobbyforretning og købte 3 kartonark, og så satte jeg mig hjem, og så begyndte jeg med en saks, og så lignede det jo lort det hele. Men det hørte jo med. Og lige pludselig så begyndte jeg altså, jeg kom faktisk i det, man kalder flow. Det er der nok nogen, der kender det begreb. Hvor jeg indtil nu jo er meget aktiv. Rent fysisk, så satte jeg mig ned ved et skrivebord, havde måske noget musik kørende, og så blev jeg meget kreativ. Jeg skriver også ved siden af, altså romaner og noveller som fritidsforfatter, men det er ligesom et andet rum, man går ind i der, synes jeg. Så det der med at give sig selv lov til at åbne op for nogle andre sider, og måske give plads til, og ikke være bange for stillheden, for jeg kan forestille mig, at der er stille. Første dag og næste dag, der er meget stille derhjemme, og så tændte jeg radioen, det hjalp lidt, og så ligesom så begyndte du bare at få en rytme, og så er der lige pludselig nogle børn, der finder ud af, der er også børnebørn, der skal passes og så videre, og nu kan farfar godt rykke ud lidt hurtigt med kort varsel. Så. Nu er I høj kurs, det tør jeg godt love hos jeres børn og børnebørn forhåbentlig også. Ja. Poul, hvad har du gjort der tanker? Jeg ved, du har passeret de 60, så jeg mener, du begynder jo at kigge. Ja, det gør jeg jo ikke. Altså, jeg synes jo, det er fedt at høre det der med, at gøre nogle af de ting, man har gået og drømt om. Ikke? Altså, jeg har jo stået ønsker om bare at kunne sætte mig ned og læse en bog, ikke? Fordi det synes jeg har været rigtig dårligt til i mange år. Ikke? Og så har jeg en aftale med min kone om, at når vi endelig står der, så skal vi besøge en frokostrestaurant i København hver uge. Ikke? Og det er jo ligesom en af, jeg synes, jamen, det er det, der gør, at vi laver noget sammen og godt kan lide at gå rundt inde i byen. Ikke? Så jeg har gjort mig mange tanker, ikke? Også om de ting, som jeg ikke troede, jeg skulle lave. Ikke? For det der med at sætte sig ned og skrive, synes jeg er en fed idé. Ikke? Også med at tage noget af det der med, som man måske ikke havde forestillet sig, at man skulle bruge tiden på. Ikke? Der er kommet et spørgsmål fra en af jer derude. I stoppede jo forskudt af hinanden. Og der er en, der spørger, hvordan udnytter man det gode pensionistliv og al friheden, når ægtefællen ønsker at fortsætte med at arbejde? Altså, hvordan udnytter man bedst tiden alene? Det er dig, Lars. Ja, og det er jo det, jeg sådan har været lidt inde på. Ja. Men jeg gjorde så også det, jeg tog mig af det praktiske derhjemme. Altså, jeg begyndte jo så at gøre rent. Det må jeg jo nok erkende, det har ikke været min force. Så lige pludselig fra dag i dag, så skulle Mette ikke længere gøre rent på sine 2 fridage, som hun altid har haft. Så der havde vi jo 2 fridage sammen. Så det var lidt en generalprøve på det. Og så er der også en weekend og så videre, så det er egentlig ikke så forfærdeligt mange dage. Så ved det angår, der fik vi det nemt til at køre. Og det der med lige pludselig at have mere tid sammen, hvordan har det været? Har det også været svært? For jeg kunne forestille mig, at du sagde til mig i telefonen forleden, at jamen, man er jo nærmest mere gift med ens kollegaer end med ens partner, i hvert fald hvis man kigger på tidsforbruget. Ikke også? Ja. Altså, jeg tror, vi begge to har syntes, det har været rigtig dejligt at have mere tid sammen, og vi
kan godt lide hinandens selskab, og vi holder af de samme ting. Altså kan godt lide at gå ture, kan godt lide at vandre, holde ferie i Danmark. Altså, så vi er ikke så forskellige som mennesker, og det gør sig så. Jeg tror egentlig, vi sætter rigtig meget pris på, at vi er mere sammen nu, og har jo egentlig også, tror jeg, nogle dybere samtaler, end vi havde, mens vi gik på arbejde, for der kom man jo tit hjem, man landede der 6:30 om aftenen, ikke? Og så skulle der mad på bordet og sådan noget, så... Og heldigvis skal vi holde hinanden ud, jo. Ja, det ved man jo ikke, før man går på pension. pension. Ja, men det vil jeg skrive nogle bagud. Ja. Fordi godt nok om 3 ugers ferie, men det er ikke helt det samme som at gå hjemme i dagligdagen sådan en længere periode. Det er noget andet. Der er store forskel, tænker jeg. Vi har spurgt jer derude, hvilke planer I har for jeres tilbagetrækning. Og her der har I svaret sådan her, som I kan se på skærmen. 20% af jer vil gå direkte på pension. 50% af jer vil gå på nedsat tid, mens 30% endnu ikke ved det. Mange af jer går altså stadigvæk i overvejelser, og det tror der pokker har jeg lyst til at sige, fordi det er jo et skridt, der skal tages, som ingen af os har taget endnu. Ikke? Man står i en helt ny situation. Og vi er alle sammen forskellige, skal man også huske på. Har I, Anne-Mette og Lars, overvejet forskellige modeller? Nu endte I så på det her, men talte I om forskellige muligheder inden? Nej, for jeg tror begge to, vi havde det sådan, så det var alt eller intet, ikke? Så jeg har ikke haft mulighed for at gå, fordi der er mangel på os, var jeg ved at sige det, på min faggruppe, og det er svært at komme længere ned i tid. Jeg havde jo i forvejen deltid, så... Og du kunne ikke slippe for lørdagsvagterne? Jeg kunne ikke, nej, lige præcis. Og det var, hvis jeg skulle være... Det kunne have været sådan noget, der kunne have holdt mig lidt længere, hvis man var kommet af med nogle af de der, hvor man ligesom sagde, dem der var pestilens. Ja. Efter 42 år, så tænkte så... Jeg kunne godt have haft nogle seniorfridage. Det var muligt i vores branche, men jeg turde faktisk ikke rigtigt, fordi at, jeg havde bare på fornemmelsen, hvis jeg fik en ugenlig fridag, så ville arbejdet være til mig, selvom arbejdsgiveren gjorde, hvad de kunne. Så kendte jeg mine egne kunder til, nogle af dem har jeg haft mere end 30 år, at ville de bare vente til jeg kom tilbage. Og så ville mit arbejdsliv blive komprimeret, og det var jeg ikke interesseret i. Nej, det giver mening. Så jeg valgte ikke at gøre det, men jeg havde selvfølgelig muligheden for det, hvis det var. Det var også en mulighed, det er klart. Vi har også spurgt over 1.000 danskere, hvad der betyder mest for dem, når de nærmer sig pensionen. Og ikke så overraskende, så handler det rigtig meget om et godt helbred og god økonomi. Men i top 3, der finder man altså også det at have mere tid med ens partner, som vi var inde på lige før. Er det noget, Poul, som folk nogensinde stiller spørgsmål til dig omkring? Altså det der med, hvordan gør vi det her på den bedste måde? Ja, altså det er det jo ikke, fordi at nogle gange, når jeg sidder der, så lykkes det at komme lidt under huden på folk, ikke? Og jeg oplever også det, at man lige pludselig ikke er enige om, hvad der skal ske med den her pensionsalder, ikke? Og det synes jeg, der kommer nogle gode snak ud. Altså derfor er det jo en god idé, at vi er nødt til at på et eller andet niveau at forventningsafstemme. Ja. Skal vi gøre rent sammen, eller er det stadig mig, der skal gøre det, eller hvad er planerne i bund og grund, ikke? Men mange har jo de der idéer om, hvad pokker er det, vi skal lave sammen. Og jeg synes jo, det er fedt at høre, at vi faktisk begynder at tale sammen. Ikke? Altså, det bliver helt skræmt af at høre det. Jamen, det er da selvfølgelig rigtigt, altså, fordi det er jo den der tid, hvor man virkelig, nu har man mulighed for at måske fordybe sig lidt mere, end man plejer at gøre på de almindelige hverdage. Ikke? Men det er ikke alle, der er enige. Ikke? Og så bliver det bragt op der, når jeg tilfældigvis er der, hvor de måske bare tror, at jeg kommer for at tale om nogle tal, men jeg kan ikke lade være med at spørge, fordi jeg er også selv interesseret i at høre, hvad synes andre om det her, som jeg kan bruge til noget. Ikke? Altså, jeg kan jo sagtens sidde ude i bilen bagefter og tænke, det var altså en meget god idé, det der. Ikke? Og så tage den med hjem til spisebordet derhjemme og forklare den. Ikke? Og forsøge at sælge den. Poul, Lars og Anne-Mette, tusind tak, fordi I delte jeres historier. Tak. Pensionen handler ikke nødvendigvis kun om at afslutte noget, altså at trække sig fra noget. Det kan i høj grad også handle om at vælge noget nyt til. Da I meldte jer til arrangementet her, der spurgte vi jer, om I har gjort jer tanker om seniorlivet. Og her der svarede 60% ja, og 40% af jer svarede nej. Samtidig svarede kun 18% af jer, at I er engageret i frivilligt arbejde. 82% er ikke. Og netop frivilligt arbejde skal det handle om nu. Dan Rogård, Henrik Frøling og Poul Erik Tindbæk. Velkommen til alle tre. Vil I ikke lige kort fortælle om det job, I forlod, og om det stykke frivilligt arbejde, I laver i dag, Dan?
Jamen, jeg har været i Folketinget i 39 år og stoppet for 4-5 år siden. Og sådan rimelig hurtigt faktisk, eller med en kort beslutning. Og så er jeg så brugt meget tid på KB med frivillig arbejde, og det havde jeg allerede været i gang med inden. Og hvad lavede du i Folketinget? Jamen, jeg var folketingsbetjent og indkøber, sluttede jeg som, og inspektør for sikkerhedsenheden, har jeg også været så mange forskellige spændende ting. Og hvor mange timer om ugen cirka ligger du i frivilligt arbejde i KB? Det er meget forskelligt. Det er jo mange ting, der er sæsonbetonet. For eksempel har vi en AutoKB-kop til sommer, hvor vi bruger jo nærmest vi er over en 12-14 timer i døgnet i en lille uges tid. Og sådan, og der er en masse forberedelse til, og så er der andre tidspunkter af året, hvor vi ikke bruger ret meget tid derovre. Men vi har jo hele tiden den der kontakt med hinanden. Henrik, I to kender jo hinanden fra KB, men hvad lavede du inden da? Jamen, jeg var 45 år i medicinbranchen, hvor de 39 på Novo, og de 6 år på noget af AJ-vaccinen. Og så stoppede jeg her til juni måned sidste år. Ja. Og hvad laver du i KB? Hvad hjælper du med? Jamen, jeg er ungdomsformand, så jeg står egentlig for ledelsen af hele KB's ungdomsafdeling. Så I er temmelig vigtige, jer to. Der var ikke noget KB uden jer. Nej, det kan man jo det kan man jo godt sige. Men jo, vi lægger mange timer i det. Ja. Og det gjorde vi jo også, i hvert fald jeg gjorde det også, inden jeg stoppede. Ikke? Ja. Poul Erik, du er ikke gået på pension endnu. Du arbejder stadigvæk derudad, men måske du lige vil sætte et par ord på, hvad du har lavet i løbet af din karriere. Jamen, i 2014 stoppede jeg som 68-årig på mit job i Internationalt Kontor i Aarhus Kommune. Men der var jeg sådan set startet på det, som jeg stadigvæk arbejder med. Jeg kalder det en tredje karriere, det vil sige altså en løbebane i den tredje alder. Og der underviser jeg og holder workshops og foredrag om overgangen fra arbejdslivet. Så det er det. Og skriver bøger, ved jeg. Og skriver bøger, deltager i debatten. Ja. Og så er jeg så også frivillig. Ja. Og det er også noget med de kommende generationer at gøre. Hver onsdag, der er jeg det, jeg kalder gåmakker i børnehaven. Og i dag, inden jeg tog færgen over, så var jeg nede med Bille til fødselsdag. Og det var herligt at gå ned, og så får man serveret det af forældrene og sammen med børnene og lege. Og så fik jeg den bonus i dag, at Esben sagde, Poul Erik, han er godt nok mega gammel. Hvor gammel? Hvor mange år er jeg så? 38, sagde 7. Den købte jeg. Den skal du have hælde i bagagen til en kedelig mandag. Men prøv lige at se det. Lad os bare lige blive ved det, fordi hvordan kom det i stand, at du blev gåmakker i en børnehave? Jamen, jeg synes jo sådan generelt inden for det, jeg arbejder med, at hvor vi tidligere havde stor tæthed i familieborgerne generationsforhold, der boede bedsteforældrene sammen med børnebørn og tog sig af den og hjalp til i marken. Så det er jo slut, fordi de unge de tager til de større byer, og ældre de bliver lidt tilbage. Så der er brug for en ny generationskontakt. Så jeg tænkte især, da mine 7 børnebørn i København, fordi mine børn de har taget dem med herover, så havde jeg brug for nogle andre kontakter til. Så gik jeg over og bankede på børnehaven. Så hvad så har I brug for mig? Ja, det vidste jeg jo ikke. Men vi kan godt vise dig lidt rundt. Så fandt vi ud af, at når det er ude at gå hver onsdag, og jeg skal ud og gå alligevel, så var det altid, at jeg tog med. Og jeg skal jo bare give dem lidt opmærksomhed, sige deres navn og trykke på skulderen, og så får jeg så meget igen. Ikke også? Det er jo herligt, når jeg skal op til Rema og købe ind og gå forbi, så kommer de og styrer den ned til hegnet. Hej, Poul Erik, hej, Poul. Så føler man sig hjemme, så føler man, at der er nogen, der har brug for en, så man får 10 gange igen af den ganske lille opmærksomhed. Og det var sådan set bare lige at gå over gaden. Og det var ikke for angstprovokerende, fordi jeg kunne forestille mig, at der også sidder nogen derude og tænker, at det vil være lidt grænseoverskridende at skulle banke på en fremmed dør. Jeg kan godt lide, der er en, der har brugt udtrykket at gå over broen, fordi det synes ligesom, det er lidt besværligt at møde et andet menneske. Men hvis man først gør det, så får man jo rigtig meget ud af det. Det ved jeg jo også fra alle dem, vi møder. Alle dem, vi møder, ja. Det er jo det. Hvordan startede jeres tid, Dan? Hvordan startede din tid i KB? Altså fra, at nu tænker på din frivillige løbebane. Ja, det var jo ret naturligt for mig. Jeg har været medlem siden jeg var 9 år. Så det er jo snart 59 år, jeg var medlem nu. Og så, da jeg var ung, der var jeg ungdomstræner i en periode, og det holdt jeg så op med. Men så, da min søn begyndte at spille fodbold derovre, så meget en fodboldtræner, så var jeg træner for hans hold også en overgang.
Og det var jeg også en del år efter, han var holdt op med at spille fodbold, eller med de årgange der. Så fortsatte jeg, men så kom der så nogen og sagde, da jeg sagde, nu skal jeg ikke bruge 3 aftener om ugen plus en gang til kamp. Det synes jeg havde aftalt min værnepligt. Så kom der nogen og sagde, så har vi brug for dig på sidelinjen omkring til noget administrativt arbejde og noget organisering og den slags ting. Ja. Og netop ved jeg, Henrik, hele den organisatoriske del den kan være ret omfangsrig op til store stævner og den slags. Den er rimelig stor. Den er rimelig stor, må jeg sige. Ikke? Fordi vi har jo blandt andet lige her snart et forholdssted med over 1000 drenge. Ikke? Der skal jo lidt til, for de skal både bo og sove og spise der. Ikke? Ja. Hvor meget tid bruger du på det? Altså ved et slag på tasken, jeg er med på, at det går op og ned. Men... Det går meget op og ned, ikke? Men i snitten til 15 timer om ugen. Altså, okay. Ja. I snit. Men det har været værre før. Det har været værre. Men nu er vi organiseret anderledes, fordi før i tiden var man ungdomsformand, og så var det man styrede. Ja. Men nu har vi også fået nogle ansatte til at kan få, og det har altså hjulpet meget. Udover det har hjulpet rigtig meget på klubben, at vi har løftet os meget ved også at have nogle ansatte. Ja. Men det kan også godt gå sammen med den, for vi har jo ikke mindre end 450 frivillige i organisationen. Ikke? Hvad er jeres bedste bud på, hvordan man kommer i gang med frivillig arbejde? Hvis du skulle sige et par ord om det, Henrik? Altså... Jamen, der er mange sjove måder. Jeg kom jo også ind med, at min egen søn skulle spille fodbold, og så lige pludselig så var man jo fanget i systemet. Ikke? Men man kan jo også bare ringe og bare komme forbi og kigge og netop spørge, er der noget, jeg kan hjælpe med? Og så skal vi nok finde noget, som passer ind til, hvor man nu er i livet. Jeg ved, du har en sekretær, som er tidligere bankdirektør, og er 87 år i dag. Ja. Han mødte op, efter han var stoppet i banken, så kom han i jakkesæt og pæn og det hele, og spurgte, om han kunne hjælpe med et eller andet. Jeg sagde, det kan vi da nok finde ud af. Så han startede nede på vores anlæg, nede på Pil Allé, hvor vi har alle de små grunde. Og så startede han lidt dernede og var lidt leder for det og gå det. Og nu er han så kommet ind, og så styrer han alt vores papirarbejde. Og det at have lyst og ork til at kaste over så store opgaver, som du tydeligvis, som I begge to, som I alle tre, tydeligvis sidder med på hver jeres måde. Hvad giver det dig? Det giver en fornøjelse at se alle de der små glade ansigter, både på de store og små. Ikke? Altså, og egentlig se, at man godt kan flytte en organisation, selvom den er så stor, til noget, hvor vi godt vil have den hen. Skal vi til, Poul Erik, at kigge anderledes på aldersbegreberne her i Danmark? Altså hvis man som 87-årig kan sidde som sekretær i KP's ungdomsafdeling? Jamen, med den længere levealder har vi jo fået en ny livsfase skudt ind mellem voksne og gamle. Altså vores bedsteforældre, de kendte ikke til den livsfase, der hed ung, som lå mellem barn og voksen. Da de blev konfirmeret, så var det lov til at ryge en cigaret og drikke en øl og få et gebis, og så var de voksne. Men her har vi igen fået en ny fase i livet, og det er den nye start, som mange ligesom begynder at sige, det må vi selv finde ud af, for vi bliver ikke hjulpet godt på vej. Det vi bliver fortalt, det er, nu er du heldig, nu skal du ikke røre en finger resten af livet. Og det matcher ikke de friske, stærke, kompetencefyldte og ressourcestærke seniorer, som vi har i dag. Men de skal selv finde deres vej, og der er mange veje at finde. Ansvaret ligger vel, tænker jeg, primært hos en selv, men jeg ved, at du har en stærk pointe omkring, at der også er andre, der kunne være med til at løfte. Jamen, jeg synes jo godt, man kan få en hjælpende hånd. Sundhedsstyrelsen beder efterlyser også en mere realistisk fortælling af, hvad der sker efter. Og en af de måder, man kan gøre, den er sådan set opfundet af det store Intel-firma i USA for 10 år siden, at man giver de ansatte seniormedarbejdere muligheden for at stikke tåen i vandet, inden de skal holde ferie i 25 år. Det er der altså ingen, der har prøvet. Og det er lidt noget andet, når man først er startet i det. Men der får de lov til for eksempel 3 måneder en eftermiddag om ugen at være frivillige. Så får de nogle nye legekammerater, hvad vi jo gør. Og vi får nogle lov til at udfordre sig selv, og nogle lov til at gøre noget, man er god til at godt lide, og noget meningsfuldt. Og man går hjem med følelsen af, jeg har gjort en forskel, man har brug for en. Og det er ikke altid, man har den oplevelse, når man sidder derhjemme. Så det en firma vældig kunne gøre, som en lille forsøg, og så sige, at vores seniormedarbejdere, de får 3 måneder, hvor de lige prøver at være frivillige hos jer eller andre steder, bare i den lokale skole eller børnehave. Og så få det evalueret og sagt, den usikkerhed, vi havde, den er væk. Nu behøver vi ikke at sidde og spekulere så meget på, hvad der sker på arbejdspladsen. Nu kan vi jo koncentrere os om arbejde, men vi ved lidt mere
om, hvad det egentlig er, der kunne være en del af et godt liv efterfølgende. Det er noget andet end bare at holde fri. Tror du, det vil give gladere, seniormedarbejdere? Det ved de jo, fordi det er der mange, der begynder at spekulere over det, og så går tankerne alle mulige steder hen, hvor man egentlig sidder og skal lave noget arbejde. Så kan man ligesom få den usikkerhed reduceret noget, og have en fornemmelse i det at sige, det er jo ikke kun 5 år, vi har, det var det i gamle dage, det er 25 år. Og vi vil egentlig gerne have noget, som er meningsfuldt og som er spændende for os alle sammen. Og vi kan lære hinandens historie, fordi der er 217 forskellige veje i dag. Altså, det er vrimler med den, ikke også? Ja. Dan, du var i gang med at sige noget. Jeg vil bare sige, udover at man gør noget for klubben eller for de unge mennesker, så gør man også en masse for sig selv. Ved det, man har så nogle kollegaer og nogle unge mennesker også, man bliver venner og kammerater med og får nye venskaber. Så det kan varmt anbefales. Der er også nogle undersøgelser, der viser jo egentlig, at helbredet bliver bedre ved at have samvær med andre. At sundhedseksperterne taler jo om, i gamle dage var det kost og motion og sådan noget. I dag ved de godt, gode sociale relationer og en god partner, det ligger øverst på sundhedsvejen. Hvis du vil have et langt og godt liv, så er det altså vigtigt, at du har nogle nye legekammerater, når de gamle folk arbejde forsvinder og sådan noget. Ja. Og jeg synes jo især, at de yngste, det er sjovere at være sammen med. Det giver lidt mere. Ja, det giver lidt mere. Han kunne have skudt dig, ham, den unge knejt i morges i børnehaven til 38-årige. Han kunne også have sagt, er du 150? Ja, og det har jeg hørt, men det glemmer jeg. Ja, det hører jeg ikke så godt. Du snakker om det der med at huske ja-hatten. Ja, for det er så vigtigt, for det behøver jo ikke kun at være en idrætsklub. Der er formentlig mange ældre, der sidder derhjemme, der aldrig har dyrket idræt eller været en idrætsklub, og det ville være meget fremmed for dem. Men der er jo masser af andre ting. Min gamle mor, indtil hun blev 84, var hun besøgsven på et plejehjem, og hver onsdag aften var hun over og hjælpe med at dække bord og folde servietter, så det blev lidt hyggeligt for de andre ældre. Det har hun rigtig, rigtig meget glæde af, og hun følte, hun gjorde gavn. Det var lidt vigtigt for hende, og måske den generation, måske mere end den er for vores måske, eller de unge. Og det var bare et opslag i lokalavis, så hun havde reageret på, og det var hun rigtig, rigtig glad for. Poul Erik, hvis du her til sidst skal komme med et par gode råd til det der med at komme i gang med frivilligheden. Nu har vi snakket om ja-hatten, vi har snakket om besøg en virksomhed, komme ud i praktik, eller mini-praktik er det jo bare. Har du andre gode råd, man kunne få med her på falderebet? Altså, man er overladt lidt til sig selv. Og der synes jeg, det første råd, det er at snakke med nogle andre om, at det godt kan være et problem. Det kan jo godt være skamfuldt, hvis man siger til dem, der er i arbejde og andre, jeg har lidt svært ved at finde ud af det. Så siger jeg, du er så heldig. Du skal ikke røre en finger. Så derfor så er det et tabu. Man taler ikke så meget om det. Så det bedste og første råd er, snak om det, at det godt kan være et problem. Og blive inspireret af alle de forskellige veje. Og så fyld dit liv med alt det, du godt kan lide og er god til i den tredje alder. Du har fået 25 år sammenlignet med andre tidligere generationer. Dem kan du ikke bare holde ud og sidde med en fjernbetjening i hånden der, og det går folk jo i stå af. Ja, det må man sige. Hvilke planer har du selv lagt for dit eget otium her? Jamen, jeg er jo ligesom blevet fanget ind af, at hele den problemstilling med netop at finde ud af den nye fase i livet, hvordan kan jeg gøre den til en rigtig god fase? Så gode sociale relationer, nu bor jeg også i et bofællesskab, der får jeg en del foræring også, ikke? Og en god kæreste, det gør heller ikke så meget. Og så mine børnebørn, de er flyttet til København, det er jeg træt af. Men nu er du her jo. Nu er jeg her så i dag. For en kort bemærkning. Ja. Tusind tak for besøget, alle tre i aften. Der har vi jo hørt om, hvordan man kan skabe noget nyt, skabe sit eget, springe lidt ud på dybt vand, selvom at dåbsattesten måske siger, at man er rigtig voksen. Måske handler pensionen ikke så meget om at trække sig tilbage, men mere om at træde ind i noget nyt. Jeg vil bare lige nævne for jer, som er blevet nævnt en gang tidligere på aftenen, men I modtager en mail med webinaret her, og det er mere, hvis der er dele af det, I gerne vil gense, så har I mulighed for det. Og så ved jeg, at Velliv gør alt, hvad de overhovedet kan for at lave de her arrangementer så gode som overhovedet muligt til jer. Så hvis det er muligt, så må I meget gerne besvare de små spørgsmål, der følger med i den tilsendte mail. Så er der vist bare tilbage at sige tak, fordi jeg måtte være med endnu i år, og tak, fordi I så med. Ha' en dejlig fortsat aften.